og tid til den næste deltager, Skelethovedmanden. Ja, du må gerne komme ind nu. Ja, det er sgu for sygt, mand. Ja, du er sgu da grim. Og hvad vil du så synge for os i dag? Jeg vil gerne synge... Det er lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Den hedder TV, okay. Og hvem har skrevet den? Det ved jeg heller ikke. Kan ikke bare synge? Jo, bare i gang. Banan Rasmus fra Ringkøbing Sogn kørte en tur. Stop. Hold nu. Hold nu kæft, hvor du synger lortet. For det første er du grim. For det andet er du slet ikke lækker. For det tredje så hoster du. Og for det fjerde... jeg fik... Og vi ses efter pausen. Halløj, og velkommen til X-Factor 2027. Årets dommer er Kim Larsen og Andreas Bo. Og der er så det i år, at der er kun 2 dommere, fordi at den tredje desværre døde i et trafikulykke. Nå, nu skal vi sige velkommen til den første gæst, Pikachu Pokémon. Lad os gå og komme ind, Pikachu. Hvad har du spillet for os i dag, så? Jeg vil gerne spille en sang, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Ja, det er fandme da godt. Super. Yeah. Bare gå i gang. Pokémon, du kan fange det! Fantastisk. Og hvad siger dommerne? Du kan huske, hvad den hedder! Fantastisk. Du skal gå videre. Nej, den hedder ikke fantastisk. Den hedder Pokémon. Du kan gå videre. Okay, hvad siger du, Andreas Bo? Ja, fantastisk. Kan gå videre. Ja eller nej? Ja, det er simpelthen fantastisk. Ej, Og hvad siger du, Kim Larsen? jeg synes fandme ikke godt det der. Hold kæft, hvor er Ja eller nej? Der er fandme stjernepotentiale i dig. Ja. Det er mit svar. Okay, og så er Pikachu gået videre. Og du må gerne gå ud herfra. Velkommen til X-Factor 2027. Hey, Kim Larsen, jeg har ikke din stol varm. Kom så, lille hunde. Kom så. Nu synes jeg, du er lige grov nok. Jeg kommer og hente dig. Du skal! Ja, vi har lidt problemer med Kim Larsen her. Vi kommer tilbage. Ja, vi ses. Hej. Bagefter det lille uheld her. Så er vi klar. Jeg elsker smøger. Og her vores næste tilskuer er... Så kom dog ind for pokker. Ja. Nej, ikke specielt. Hvad vil du synge for os? Jeg vil spille synge... Indrigs for pokker! Indrigs! Hvad er det? Andreas Bo Indrigs! 1994, kom så. Nej, jeg vil synge Lille Peter Edderkop. Top dollar, mand. Lille Peter Edderkop. Så kæft! Det har Og jeg skal lave sådan lidt dans til. Kommer! Nå! Lille Peter Edderkop kravlede op af sengen. Så kom halen og slog Peter ned. Tak! Jeg synes, at aben er fed. Det synes vi begge ikke. Hvad synes du om ham, der er den mærkelige mand, der ligger på gulvet? Aben er fed. Du må ikke tage min af! Okay, vi har en 30. Ja, okay igen. Du må ikke tage min af! Men vi har... Kom videre! Kom videre. Nej! Jeg tog min af! Lad nu med
Larsen han er blevet sendt hjem, fordi han virker alt for vanlig. Og ja, lad os bare komme i gang. Næste! Hej. Vi hæpper på dig. Tak. Jeg er den største fan. Raptor! Ja, hej. Hej, hvad vil du så spille? Jeg vil gerne spille Marie Neveglad. Nej, kan du prøv at se her. Næste gang kan du så, i stedet for sådan der, skal du så... Nej. Okay, bare kom i gang. Vent 2 sekunder, mine hænder sidder ikke ordentligt. Kom nu bare i gang. Ej, mine hænder skal sidde ordentligt. Men så kan jeg ikke spille guitar, din idiot. Ja, du skal fandme ikke. Du ryger ikke videre, hvis Du glemte din sangtekst, min største fan. Maria Neveglad. Gik vist. Tak! Vi gik en tur på. Tak! Tak, mand! Og vi er straks tilbage efter pause. Ja, vi er tilbage, og jeg er ked af det, jeg så lige før. Det klipper vi ud, okay? Og næste! Au! Hvorfor kan du bare gå nu, mand? Jamen, det var nu her, hjem. Det var utroligt. Ja. Jeg ved godt, jeg har en handicapsygdom. Ja, nu synger vi. Video! Jeg spiller godt guitar, og jeg tisser på din seng. Video! Okay, tak! Det der, det er jo forfærdeligt. Super! I videre. Tak skal du Så have. bliver det ja! Nej, det blev ikke. Det blev måske. Selvfølgelig blev det ikke ja! Okay, hit med de 5.000, du skyld mig, hvis vi gik videre. Jeg skylder sgu ikke noget sexbøsse. Nej! Hvor er du henter mig? Wow! Er det her, jeg skal være? Bare sæt det ned. Ikke sæt det ned. Sæt det ned. Ja, du må komme ind. Du må godt komme ind nu. Jeg siger ja. Tak. Så er det bare sådan en berømt sanger, der kommer ind der. Ja, det er fucking berømt. Jeg har lavet We Are Families. Hvad? Er I klar? Det synes jeg godt, at Don skulle godt om, tror jeg. We are families. We are families. Perfect. Du bruger den forkert. Se så. Jeg brækker døren op. Nu må det gøre en kraftgave til orkesten. For jeg slog lige mere, når jeg skulle igen. Men næste deltager er ham der. Jeg hedder Åh! Jeg vil gerne synge rollespil sammen. Ikke sjovt. Jeg kan ikke... Okay, vi starter lige fra et andet sted. Okay. Jeg spiller rollespil i den mørke skov. Du må ikke være med, før du får lov. Jeg kaster håndgranater og tryller dig. Så vis respekt for mig. Jeg kræver trolden. Går jeg videre? Nej. Ej, det er bare pis. Du går fandme videre. Tak, Gold. Du er min største fan. Families. We are families. We
han gay. We are families. We are families. The misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must. Jeg spiller... Nej, det er ikke sjovt at være rødhåret. Det er ikke sjovt. Det er fandme ikke sjovt at blive kaldt alt muligt. For eksempel jordbærhjelm. Mine øjne er små og gule. Og min hud er grøn. Alle siger, at jeg er en dværg. Ingen synes, jeg er sej. Og jeg bliver tirsdag, kan I ramme mig. Jeg kæmper med paptræ i en farlig leg. For jeg spiller rollespil i den mørke skov. Du må ikke være med, før du får lov. Kaster jeg plukker dværgen ned med min maskinpistol. Så pas nu lidt på mig. Ikke sjov kun at have 10 fingre. Og mega gang besvær. Ja, velkommen, nu vil vi til en video. Jeg kan komme nu i gang, ikke? Video, kører natten lang. Video. Du kan ikke finde ud af at spille guitar.